Hej, det er sgu blevet tid til coronadagbogen. Hvem skulle have troet det? Her en søndag middag. Det er i dag den 17. oktober. Det er min fødselsdag. Gud i himlen. Ja, det betyder, at jeg i dag bliver 54 år. Jeg er født i det herrens år 1967. Jeg bliver fucking 54. Hvornår har jeg egentlig sidst lavet coronadagbog? Det var i februar. Dengang, der talte jeg om, at det var en mærkelig tid, ikke? Altså, jeg kunne ligesom mærke, at der skulle komme nogle forandringer. Jeg kommer tilbage til det om lidt, men dengang, der talte jeg om, at jeg ville lade mit hår gro, og det kan man måske se, jeg har gjort. Det groede i en sådan grad, at jeg har fået denne her 70's bowl cut, som jeg talte om, jeg gerne ville have, som jeg havde set på nogle billeder. Den har jeg sgu fået. Christine ude på Islands Brygge, hun har glippet det på mig. Jeg er pisseglad for det hår. Jeg ved ikke, hvad folk synes om det. Jeg vil egentlig skide på, hvad folk synes om det. De synes så meget, ikke? Nogle kan lide det, andre kan måske ikke lide det. Det er jeg egentlig ligeglad med. Jeg vil med det. Altså, jeg synes selv, det gør noget godt for mig. Det skal måske lige være en anelse længere. Det er den såkaldte grydefrisyre, grydeklip. Og som bekendt, så elsker jeg alt fra gamle dage. Hvad er der sket siden februar måned? Ja, det blev sommer. Sommer var det i et hjørne af hegnet midt på dagen. Det var det også. Vi havde et iskoldt forår. Der var ingen coronadagbog, og så fik vi faktisk en rigtig, rigtig varm sommer op. I juni måned, jeg skal ikke gå i detaljer, det må man ikke, men i juni måned var der nogen, der virkelig brændte mig af. Jeg er nødt til at sige, når folk lyver, det hader jeg. Jeg hader simpelthen løgn. Jeg hader, når mennesker er fulde af løgn, kan de for helvede ikke bare sige sandheden. Jeg skal ikke gå i detaljer, for jeg skal ikke sidde og udskamme nogle mennesker, som jeg i grunden slet ikke kender særlig godt. Men de fyldte mig med løgn, og jeg blev ked af det. Det gjorde jeg. Hvorom alting er, så gik det jo meget godt alligevel, og ja, ikke? Vi skal ikke, det vil jeg slet ikke kede nogen mennesker med, men ja, ikke? Det her, det er i grunden ikke særlig velformuleret. Jeg har faktisk lige holdt et foredrag på mit arbejde om sproghændingsteori. Det var sjovt. Altså, det er som mit tredje foredrag, jeg holder. Jeg synes jo selv, det gik meget godt. Det ved jeg ikke, om det gjorde, men det synes jeg, det var sjovt. Jeg har lidt ferie i øjeblikket, fordi det er lidt restferie. Jeg havde glemt, at jeg skulle holde ferie. Det var der mange, der havde glemt. Det har nok noget med de nye ferieregler at gøre. Jeg har sådan en skjort på i dag. Den har jeg faktisk på til min fars bisættelse. Min far, han blev bisat den 26. september 2017. Og der er den her skjort på, fordi jeg tænkte, skal der ikke have kedeligt sort tøj på? Det har vi jo på, når vi er på arbejde. Nu er det ikke, fordi jeg synes, det er en fest at blive bisat, men der er jo en opstandelse bagefter, og det synes jeg, det tænker jeg, det kan man da godt lige markere ved at have noget festligt tøj på. Det er en meget festlig dag i dag, for det er min fødselsdag. Min lillebror, han kommer senere, og vi skal på en nepalesisk restaurant. Det glæder jeg mig til. Jeg sagde til ham, du kan vælge, hvor vi skal spise, fordi jeg er jo ikke... Jeg vil ikke sige, at jeg er et gourmet-menneske, for det er jeg, for jeg elsker mad, men jeg er meget, meget dårlig til at lave mad, så jeg kan ikke sådan lige diske op med et måltid. Der er sådan noget lidt mærkeligt fald i det her år. Jeg ved ikke, om det skal sådan være sådan lidt sidecut, om det sådan skal over til siden, eller... Nej, hvor jeg er blevet gammel. Jeg er gammel og grim, ikke? Men det er der ikke noget at sige til, fordi jeg er også 54 år, og så er man jo ikke specielt køn længere, hvis man nogensinde har været det. Alting går nedad, og tingene de hænger nedad, og mundvigene de hænger nedad, men i grunden er jeg faktisk meget glad. Jeg vil næsten sige,
at jeg på en måde er lykkelig. Jeg tror faktisk, jeg er lykkelig i dag. Dels er jeg lykkelig over, at det er et ret pænt efterårsvejr udenfor. De har lovet noget regn, det betyder, at jeg har ikke været artig. Det har aldrig nogensinde været, det er også egentlig ligegyldigt. Men jeg er lykkelig, fordi at jeg i går aftes erhvervede mig 2 bitte små gammeldags perserkillinger. De hedder Egon og Benny. Og Benny han er cremefarvet, og Egon han er sort. Og de har en kæmpe pels, og det er gammeldags perserkatte. Det er perserkatte fra min barndom. Det er barndommens land. Som bekendt så voksede jeg op i Helsingør. Jeg havde nogle naboer oppe i Hellebo Park, og de havde sådan en gammeldags sort perserkat. Jeg kan ikke huske, hvad han hed. Han var en hankat, han gik ude med kindskæg og det hele. Han var så vidunderlig, og min første gammeldags perserkat, det var jo Barbarossa, som lå og stirrede ind i en væg i en grusindgang til et rækkehus. Og jeg sagde til min far, må jeg godt få en lille perserkat? Nej, sagde min far, for vi skal ud og rejse. Fordi vi rejser jo hele tiden, vi er jo sigøjnere, vi kan jo ikke holde os i ro, så vi skal rejse, vi skal flytte. Nå ja, okay. Det gør vi. Fint nok. Men det var de her gammeldags perserkatte. Og så nogle gammeldags perserkatte, dem har jeg simpelthen fået lige nu. Jeg fik dem i går aftes. Lige nu, der ligger de simpelthen inde under sofaen. Fordi jeg er jo også Sofus og Piv, og de ligger inde i mit soveværelse. Og de her 4 katte, de skal altså lige vende sig til hinanden. Men det går faktisk meget godt. Jeg har fået en fodautomat af en veninde. En katteveninde, jeg har. Og der har jeg fået en fodautomat, eller lånt den. Og det betyder, at Piv han ikke kan komme til deres mad. De spiser vådfoder, og de spiser raw food, og de spiser helt anderledes end mine øvrige drenge. Det er meget moderne at fodre med råt kød. Og det betyder, at det kræver en foderautomat, fordi ellers så bliver Piv tyk igen. Og jeg er faktisk nede på, og jeg har fået ham slanket næsten 1,5 kilo. Han var 4,5 kilo lille Piv. Han er 10 år nu, og det er rigtig godt, fordi Erik sagde, at hvis ikke han kom ned i vægt, ville han altså få diabetes. Og det skal vi ikke have noget af, så han er rigtig, rigtig slank nu, og han er også blevet meget livlig og meget mere glad. Men de 2 små, Egon og Benny, de spiser hele tiden, så derfor så er han nødt til at putte maden i en fodautomat. Det her det er special edition. Det er fødselsdags edition. Jeg har ikke lavet coronadagbog jeg har fløjtsbukser på, siden februar måned, slutningen af februar. Dengang der sagde jeg, at der var en vaccine, der var lige på trapperne, og jeg tror, jeg lavede en coronadagbog lige inden genåbningen. Hvornår var genåbningen? Den var jo i 1. marts, ikke? Der åbnede butikkerne igen. Det var anden nedlukning. Hvordan var den? Den var underlig. Jeg var ikke rigtig glad. Jeg har været underligt stresset under anden nedlukning. Jeg ved ikke hvorfor. Jeg kan ikke tale om det her. Det kan være, at en dag får modet til at tale om det. Jeg var stresset over det. Først nedlukning, det var en fest. Fuck, hvor var det fedt. Så var der alt det her med vaccinerne, ikke? Så fik vi vaccinerne. Nogle fik dem før andre, nogle ville ikke have dem. Det var jo også ligesom bestemt af alder. Nogle fik mange bivirkninger, nogle fik ingen bivirkninger. Nogle fik AstraZeneca, nogle fik Pfizer, nogle fik Moderna, og nogle fik slet ingen vaccine.
Hvad skal jeg sige om det? Jeg har fået 2 gange Pfizer. Havde jeg bivirkninger? Ikke det, der lignede. Ømhed i armen? Nej. Kvalme? Nej. Svimmelhed? Nej. Feber? Nej. Utilpasset? Nej. Diarré? Nej. Jeg havde ingen bivirkninger, none whatsoever, hverken efter første stik eller andet stik. Det kender jeg ikke ret mange, hvor det har været på den måde, så det var jo godt. Var jeg bange for at skulle vaccineres? Ja. Pissebange. Jeg sad hjemme og ventede til, hvornår blev jeg syg, men det blev jeg ikke. Hvad med de mennesker, der ikke vil vaccineres? Ja, på en måde kan jeg jo godt forstå det. Og jeg tænker lidt, nu skal vi måske have sådan en booster. 3. stik. På et eller andet tidspunkt. Først dem med lavt immunforsvar, lungesygdom og kol. Og så sikkert bagefter alle os andre. Vil jeg gerne have et 3. stik? Ja, jeg tager 3. stik. Men synes jeg, det er fedt? Nej. Jeg synes ikke, det er fedt, at vi år efter år skal åbenbart coronavaccineres. Det tror jeg ikke på, det kan være sundt, vel? Men jeg ved det ikke. Der er jo ikke en skid, der er dokumenteret her på nogen måde. Fuck, hvor lang tid siden jeg har lavet coronadagbog. Det her, det er special edition. Jeg er blevet et halvt år ældre. Kan man se det på mig? Ja, det kan man sjovt nok godt se på mig. Ikke? Jeg nåede en alder, hvor jeg er kommet til at se rigtig gammel ud. Det er sgu da klart, mand. Jeg blev 54 år i dag. Det er min fødselsdag, mand. Det er min fødselsdag. Og jeg kunne faktisk rigtig godt tænke mig at vise mine nye drenge frem. Nu står jeg lige i min stue her, så kan man se min stue. Den er sgu lidt rodet. Jeg har sat en kattebakke ind i stuen, fordi drengene skal lige jo vende sig til alle de her rum. Der er 3 rum, men altså, de er jo meget store. Drengene, de har boet i et hus nede i Køge. Og der er ikke ret mange gammeldags perseropdrættere i Danmark. Der er en opdrætter i Tyskland, som jeg har haft skrevet lidt med. Så er der en i Nordjylland, og så er der som sagt en i Køge, og andre er der ikke. Man vil ikke rigtig anerkende de gammeldags persere på udstilling, og det synes jeg egentlig er ret ærgerligt. Skal jeg udstille drengene her, Egon og Benny? Det ved jeg ikke rigtig, om jeg skal det. Jeg kunne da godt tænke mig det på et tidspunkt. Nej, prøv at se, jeg har fået sådan en rigtig løs hals. Det er pisseulækkert. Pisseulækkert er jeg. Altså, er der nogen, der vil have dig, Ulla? Nej, det tror jeg sgu ikke, der er, du. Men det er sgu også lige meget. Det er bare mig og drengene heroppe, og det er rigtig fedt. Jeg kunne rigtig godt tænke mig lige at lægge mig ned på gulvet, så man måske kunne se, at drengene... Hvor er drengene henne? Hvor er I, drenge? Hvor er drengene henne? Ligger de der? Kan man overhovedet se dem? Hej, Benny. Det er Benny, den cremefarvede. Kan man se ham? Nej, man kan sgu ikke rigtig se ham, vel? Hvad laver de? De ligger og sover. Ej, de ligger og sover neden under sengen. Ikke sengen, Ulla. Sofaen. De ligger og sover neden under sofaen. Altså, hvis jeg nu lige prøver at dreje kameraet her, kunne man så se et eller andet? Ja. Se, der ligger drengene. Der ligger drengene inde. Dreng lille. Hej, drenge. Benny og Egon. Hej, Benny. Nej, jeg kan ikke rigtig vise det, jeg gerne vil vise med drengene. Det har sgu ikke rigtig noget at gøre ved det. Det må blive en anden dag. Jeg ved ikke rigtig, om jeg skal lave corona-dagbogen færdig. Det er lidt underligt, det her, synes jeg.
Jeg ved ikke rigtigt, nu er vi nået til kapitel 100. Skal vi gå videre? Hvad skal vi? Hvordan bliver det her i dag? Det ved jeg ikke. Jeg tror, det bliver rimelig mærkeligt. Jeg tror engang, jeg havde en sort farvet paryk. En sort paryk. Der lignede den her frisyr lidt. Når det bliver lidt længere, så tror jeg, det kan blive mega sexet frisyr, hvis jeg selv skal sige det. Men det skulle jo også helst være en frisyr, der var på en sexet kvinde. Nå, fuck det. Det vil jeg sgu skide på. Jeg skal lige sidde lidt her og tale. Talepres. Hvordan går det med talepresset, Ulla? Og hvordan går det med... Hvad fanden sker der her? Hvordan går det med manierne, Ulla? Det går sgu fint. Har jeg meget energi? Ja. Jeg har virkelig, virkelig meget energi. Jeg har virkelig en god fysik i øjeblikket. Nå. Betyder det, at jeg går til fitness? Nej, overhovedet ikke. Ikke antydning af fitness. Jeg tror, at der skal ske nogle forandringer i mit liv. Der er sket en forandring i den forstand, at jeg har nu 4 drenge, og ikke kun 2 drenge. Odin døde jo sidste år, og lige siden lille Odin har været død, der har jeg så savnet at få nogle nye gatte. Jeg har virkelig savnet det. Fordi jeg savner Odin helt vildt meget. Vi kan ikke så snakke om Odin. Vi har lavet så mange coronadagbøger med Odin. Men... og så noget helt andet. Der er jo kommet The L-Word. The Q-Generation. Sæson nummer 2. Nøj, hvor er den god. Det er top drama. Den har alle de ingredienser, som jeg mener, en Netflix-serie bør have. Intriger, forviklinger, vold, misbrug, dysfunktionalitet, love stories, passion, utroskab. De der ting, som livet jo indeholder. Den har det hele. Kæft, jeg føler mig underholdt. Fuck, hvor er den god. Så jeg en af mine præstekollegaer havde befalet, nemlig Midnight Mass. Den lagde rigtig, rigtig godt ud. Fuck, den var god. Men så synes jeg altså, den blev en kende langtrukken. Det gjorde den. Og det var lidt ærgerligt, fordi den jo altså lagde ud med at være så god. Jeg kom til at kede mig lidt i sidste afsnit. Det er en såkaldt miniserie. Jeg tror, den var 6 eller 7 afsnit. Den er over i gysergenren. Men jeg vil alligevel anbefale den. Altså, jeg synes jeg tænker, man skal se den. Nå, jeg har en grøn øjenskyg på i dag. Den er ikke lagt ret godt, men det er jo fordi, jeg har fødselsdag. Og så har jeg en mørkegrøn eyeliner på. Og jeg tænker, altså... Jeg ved ikke, hvad der er sket, men den er helt udtørret. Den er simpelthen helt udtørret. Og det er pisseirriterende, så den ligger ikke særlig godt på mit øje. Nå, men jeg kan mærke, at der kommer til at ske nogle forandringer i mit liv, tror jeg. Jeg har fået sådan en eller anden længsel efter at flytte ud på Vestegnen. Jeg ved ikke rigtigt, hvor det stammer fra. Altså i virkeligheden vil jeg jo rigtig gerne til Fagre Midtpunkt. Jeg bliver ved med at have noget med Fagre Midtpunkt. Men jeg har altså også været ude at se på nogle lejligheder på Vestegnen. Jeg har været i Hvidovre. Jeg har set flere i Hvidovre. Jeg har været i Rødovre. Jeg har set flere i Rødovre. Det skal jo på en eller anden måde helst være cykelafstand til arbejde. Og så har jeg set... Den havde jeg egentlig ikke set komme, men jeg har set 2 lejligheder i Vallensbæk. Det er jo vanvittigt dyrt i København. Ingen har råd til at købe noget i København. Og jeg er også nødt til at sige, jeg tror, jeg er færdig med København. Lige pludselig kom det til mig, og jeg tænkte, jeg gider ikke bo i København mere.
Hvad er det, jeg skal lave herinde? Jeg bliver stresset af at bo i København. Han larmer sygt meget, og så er jeg nødt til at sige noget andet. Der er simpelthen for mange mennesker herinde. Der er for mange mennesker nede på gaden, for mange mennesker nede på fortovet, og ikke mindst er der alt for mange mennesker på cykelstierne. Det er forfærdeligt. Det kan jeg slet ikke holde ud. Jeg har fået et billede af Elsa Gress, hun sidder deroppe. Jeg købte det nede i den der maduro nede i Frederiksborggade. Jeg elskede Elsa Gress. Elsa Gress, hun har også en godt grydehår. Hun sagde jo altid et eller andet med, at når andre gik i takt, så gik hun i utakt. Ej, sådan sagde hun det ikke, men når folk kom med et eller andet, så sagde hun altid, det sagde jeg jo for 30 år siden. Og det var også rigtigt. Hun var en begavet dame, Elsa Gress. Men Vestegnen, altså det kunne være fedt. Allerhelst, så kunne jeg faktisk tænke mig et lille bitte rækkehus i Ishøj. Altså jeg er med på, at Ishøj er en ghetto, og det er et problem. Det er sgu et problem, og det ved jeg. Jeg ville da lyve, hvis jeg sagde noget andet. Men ikke desto mindre... den her iPad, jeg er så træt af den. Ikke desto mindre, så tænker jeg da, at sådan en lille rækkehus i Ishøj, det kunne da være en mulighed. Jeg tror, jeg kunne blive glad. Jeg tror, jeg kunne finde fred og ro. Jeg kunne tænke mig et lille rækkehus i Ishøj. Drengene, de ligger inde under sofaen og sover. Til trods for, at de andre drenge ligger inde i sengen. De små nye drenge her, de skal jo lige vende sig til de store drenge, og der er ingen tvivl om, at de store drenge er øverst i hierarkiet. Og det er ligesom dem, der definerer, hvordan det er herhjemme. Og det vil sige, at de bliver jo ikke trynet på nogen måde, Sofus og Piv. Men Egon og Benny skal jo lige vende sig til de store drenge. De har ikke vendet sig til dem helt endnu, men det går meget bedre. I nat sov de små inde i stuen, og jeg sov med Piv og Sofus inde i sengen. Jeg sov kun 3 timer i nat. Jeg var hele tiden inde og kigge til de små. Jeg var meget nervøs. Men det gik jo så godt, og de spiser så fint. Så blander jeg lidt tørfoder ned i vådfoderet. Det er godt derovre. Ja. Yeah. Skal vi lave en coronabog fremadrettet? Coronadagbog fremadrettet? Det ved jeg ikke rigtigt. Skal vi bare sige stop her ved kapitel 100? Nej. Det skal vi ikke. Altså hvis man lige fik sådan lidt facelift op her. Kunne det ikke bare være fedt? Er det godt det her hår, eller hvad? Altså pandehåret. Nogle dage sidder det godt. Jeg var hen og få det farvet her i fredags. Sad skide godt bag. Så hun havde sådan fønet det indad. Så har man ligget en nat på det, så ser det jo herrens ud. Til gengæld er det jo sort. Jeg overvejede faktisk, om jeg skulle skifte hårfarve. Blive rødhåret, eller... Det ved jeg ikke rigtigt. Kæft, for kunne jeg godt tænke mig at være ung, ikke? Og så alligevel, så kunne jeg overhovedet ikke tænke mig at være ung. Det er rædselsfuldt at være ung. Nå, men... Jeg ved, hvordan den her optagelse bliver. Det ved jeg ikke. Vi siger tak. Tak for nu. Og tak, fordi der var nogen, der gad at se på mit grimme fjæs, og jeg har fødselsdag. Og hygge. Hej så. Hej.